Hvad skal I så der? Jamen, vi skal bare ud og kigge, fordi jeg så, at der var masser af... Hvad skal vi kalde det? Masser af aktiviteter herude. Oppe sådan der, løber sig og svinger som en abe. Flying monkey. Monkey bar. Jeg er fan. Jeg er ikke en monkey. Er du ikke? Nej. Så vi er ude i den vilde natur. Vi er ude og kigge på ærerne af fugle. Det er det nye. Det hedder Kobe i skoven. Jeg ved det faktisk ikke, homie. Jeg må ikke filme mig, hvad jeg får at vide. Jeg har prøvet det. Det var ret ubehageligt. Du er ikke fan? Nej. Nå. Det var ikke. Ellers så skulle jeg cykle 10 km, og jeg skulle skide sådan der rigtig hårdt. Så jeg tænkte, jeg graver mig et hul i jorden, og så skider vi i skoven. Så er vi nede på, og der var der mest lækkert, ikke? Prøv lige at filme noget af det der vand der. Er vandet ulækkert? Det er sgu da fint. Sagde du ikke, det var gratis at komme ind? Det er sgu da ikke gratis, når det er sådan her. Nu skal vi se, hvordan Kobe han bryder ind. Er du sindssygt, bro? Bro, det var bro, det der. Hvad er der galt med ham? Hold nu op. Det er gode trapper. Hvor stopper du? Der er pause. Skal lige se Kobe gennemføre trappen, før jeg smutter? Åh, suffer. Det var konge, det der. Han er ved at tabe sin bukser, der passer overhovedet ikke. Champion! Jo. Det er... Når man tager trapper, så taber man sig. Det er det nye. Så I skal bare løbe på masser af trapper, venner. Hvis I ikke løber på trapper nok, så har I et issue. Og det issue, det skal I få til at få båd på. Fix det. Nyt. KB er min favorit, Jorian. Gider ikke. Nu går man. Hvor skal du hen, KB? Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad, cause I'm brown. Vi er ikke gået nu. Gider ikke mere. Jeg kan godt lide det her, at man selv styrer den. Ja? Så kan jeg lige gøre sådan her. Hvor lad os se den. Vi kører ikke endnu, bare roligt. Jeg er på Amager Strand, så vi skal lige bade. Jeg skal lige have KB ud af de der badeshorts der, så... Lige snart det er sket, så er vi ved at være der. Jeg siger, så er vi ved at være der. Så om ikke så længe. Ja, hej hej, Søjtberg, vi ses! Sådan er det. Det var et billede jo. Jeg skulle ikke være det. Du sagde, at vi laver en snap, og så siger vi er live på Twitch. Det kan du kun med at sige. Hvordan er nu bliver jeg nødt til at lave den om igen. Hvorfor? Fordi jeg havde trykket en gang, bro. Du skal holde den inde, jo. Okay, jeg er klar. Pass me that shit, motherfucker, where the weed at? Every single movie that's on Netflix, I seen that. Farvel. Love you, Amager. Der er jo en, der skal køre bilen, og så er der ham, der skal kigge på damer, ikke? I can say what I wanna say, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. If I call you a nigga, ain't nothing to it. Gangsta rap made me do it. Hvad skal fuck, hvad for nogle veje vi kører, altså? Her har jeg været, mand! Det er selvfølgelig ham, der det. Tror jeg. Du har været her.